Må jeg bede om ro? Må jeg bede tingets medlemmer om at forholde sig i ro? Elna Munch, Helga Larsen, Karen Ankersted, Mathilde Malling Hauschultz. De navne håber jeg, vi alle kan. Det er navnene på de 4 kvinder, der som de første af deres køn blev valgt til Folketinget i 1918. Dengang afsluttede Folketinget diskussionen om, hvorvidt man kan have kvinder på borgen. Så til alle dem, der ønsker at diskutere, om kvinder kan gå ind i politik og have politiske embeder på lige fod med mænd og ultimativt være statsminister, kan jeg kun sige, I er 100 år bagefter. Hvor har der dog været meget snak om uvæsentlige emner? Har nogen her i tinget virkelig oprigtigt troet, at jeg ville trække mig at blive husmor? I så fald kender I mig dårligt. Jeg vil meget gerne mane alle de tåbelige diskussioner i jorden. I dag har regeringen fået vedtaget de sidste dele af vores store velfærdspakke, og dermed har vi vist, hvad vi vil med Danmark. Det er jeg meget glad for og stolt over. Og derfor vil jeg nu lade det være op til den danske befolkning at træffe deres valg. Ikke om hvilket køn deres statsminister skal have, men om hvem de mener er den bedste statsminister for Danmark. Hermed udskriver jeg folketingsvalg i Danmark til afholdelse tirsdag den 11. juni. Jeg kan godt se det.